Hej, og velkommen tilbage til Why Not Weedah. Yes. Ja, som I kan se, har vi lined op til anden episode af vores Extreme Hot Sauce Challenge. Ja. Kan man vel. I dag er det mig, der har sat dem op. Så jeg tænker ikke, det er mig, der skal slå med terningen. Sara, du slog sidst. Så må det være Stefan, der slår Stefans tur. Der er en, der er tom, og hvis vi rammer den tomme, så vælger vedkommende bare tilfældig nummer. Okay. En. Etteren. Det er den der. Vil du reveal? Dan. Hvad er det for en? Honey Badger. Det var den, du glædte dig til. Den der havde jeg til. Ja. Der er noget mere tid end de andre. Den heller er tykken til. Ja. Så har du jo været rigtigt. Ja. Og igen, vi ved ikke, hvor stærkt det er. Nej, men det tænker jeg på. Jeg kan i hvert fald lige hurtigt læse Carolina Reaper. Er den her? Ja. Stærk. Og Trinidad Scorpion. Åh, nej. Så der godt er mix. Lidt... Åh, oh, nej. Godt mix. Ja. Jamen, forsyn jer med en hopring. Vil du se? Ja, jeg kan vise dig. Og igen, de der torchbearer, de har nogle fantastiske labels på. Det er jo... Det er en honey, honey badger. Sådan en honey badger. Og så står der, jeg vil lige killer på. Ja, killer, ja. Må vi se, hvor slem den er. Hvor slem den er. Hvor slem den er, ja. Den anden var slem. Ja. Det var den, ja. Vi smagte lige Last Stop XXX i går. Den ødelagde resten af min aften. Ja, det gjorde den, ja. Der var ikke så meget liv i der bagefter. Nej. Jamen, vil du starte den her gang, så? Har du rustet den? Jeg har rustet. Ja. Skiver. Det er noget mere tyk. Åh, der er den. Den er chunky. Hvad? Frygtelig lugt til. Ikke fordi den er stærk, men... Ikke fordi den er stærk? Er den der... Bare godt på, Niels. Ja, gør jeg da. Holy moly. Hold op. Jeg er i hvert fald eddike i. Er der eddike i igen? Ja, det er det jo. Ja. Den lugter godt. Den drøber ikke meget, da. Fordi man har så meget på. Lugter eddike. Jo, det. Jeg glæder mig til at se, om den bliver stærkere og stærkere. Det er vi ved ikke, hvor stærkere det er, men der er Carolina Reaper i. Og så, så den er vel omkring lige det 1,2 til 2. Ja, 2, ja, omkring. Ja. Ja. Jamen lad os da prøve. Lad os prøve. Surprise. Skål derude. Skål. Du kan bare smage honningen der. Ja. Mm. Også fornemme det der søde. Mm. Det er også stærk. Når det kommer ned i halsen. Og der er kerner i den der. Så stærk som Last Stab. Nej. Men igen, hvis når vi tager den næste gang, så er den meget stærkere. Sikkert også. Indtil videre, hvor vi har prøvet chili saucer. Og vi prøver dem efter, vi prøver anden eller tredje gang, så er de meget, meget stærkere. Mm. Ja, det er egentlig lidt sjovt. Men den der smager faktisk... Smager faktisk godt. Den smager faktisk godt, ja. Men ja, man har slet ikke den der efterbrænder. Nej. Den er slet ikke... Nej, det er bare, den er stærk. Ja. Men jeg synes, den er tåbelig. Den kan man sagtens med til sådan en måltid. Ja. Uden at man føler, at man er ved at dø af den. Ja. Det synes jeg. Jeg har lidt tår i øjnene. Jeg synes, at den smager af noget, i stedet for det der, at det bare er chili. Ja, jeg synes, den har sådan et eller andet... Den er sød i smagen. Ja.
Den er faktisk rimelig god alligevel. Ja. Men ikke døende. Altså. Nej. Altså, den er også anbefalt. Altså, den giver en god styrke i munden. Jamen, uden at du dør, synes ikke, det er så slemt. Nej, men det kunne have været meget værre. Men den er stadigvæk krads. Ja, ja. Ja. Det ligger bare på overfladen af tungen. Ja. Spidsen af tungen og lige overfladen af tungen. Foran i munden. Ja. Det prikker, altså. En lille smule prikker op. Kælder? Nej. Hey, hvordan den der glutenfri? Way in vegan! Jamen, Jamen, ja. Der er ikke så meget at sige til den. Mm-hmm. Hej. Nej, det var det ikke. Det var god. Ja, men hvis I vil vente på et nyt afsnit af vores Extreme Hot Chili Sauce Challenge, ja. Så like og subscribe, og husk endelig at trykke på den lille klok, ja. Så I bliver notificeret om, hvornår vi lægger vores næste video op. Ja, og del. Og del, for guds skyld det. Ja, det er det. Men ja. Ja, det var det. Det var det. Ja. En succes. Ja, hej. Hej.